60 plus har en del pensionister, som kommer og binder fluer og hygger sig med det under ledelse af Frans. Kejser Frans, som han her. Det er nogle rigtig flotte fluer, som de binder og hygger sig med. Alle kursisterne er efterhånden blevet rigtig dygtige. Han viser her et par fremstillede fluer. Ser godt ud. Det vi laver i dag, det er jo i modsat sidste gang Thunder Lightning. Vi laver en Thunder Lightning Spay. Og forskellen er jo, at den bliver lidt længere i hele herligheden. Og meget mere livlig. Og længden kan vi jo så regulere lidt i, hvor lang vi tager vores bæghakler her. Men ellers opbygningen og systemet er i princippet den samme, som det vi lavede sidste gang. Men jeg vil lige lave en enkelt her, så vi i hvert fald, så folk de lige kan få frisket op, hvordan vi tumler de her spæghakler. Fordi hvis ikke vi behandler dem ordentligt, så er der altså noget skrammel. Og så det tager vi lige at køre en på krogen her. Altså jeg har bunden på størrelse 2, og jeg har også en her, hvor jeg har bunden på en 6'er. Og toeren, der har jeg en lille disk. Hold. Så jeg er helt sikker på, at Flemming har nok givet en hånd til dem, der brækker armen ved. Ja. Så. Og nu har jeg taget 4 med, I kan gå ind og plukke dem derhen. Okay. Nej, nu har jeg 4 med. Men jeg laver en her, hvis det er sådan, I er interesseret, så kigger I på. Det er fint, ja. Der er to nye der. Den tager vi så lige om lidt her. Ja, vi befinder os igen i Vejle Sportsfæsofens klubhus, hvor Frans han lærer fluebindingen for klub 60 plusser. Jeg har nogle flere der, men den skal jeg nok op og klubben rigtig god sagt. For mig vil vi blive op. Du må ikke sætte der, du skal derovre. Nu skal du spørge ham, han tager mig. Er han til flittige fluebindere her? Hvorfor, hvad har du insigneret ham? Alle hjælper hinanden med gode råd og så videre. Her ser vi Jens og Viggo og Flemming og Svend Erik og Frans. Det er jo pænt, fordi jeg tænker, det er super. Du har snakket om, at du ja, ja. Kan du give tilbage? Jeg har nok en 10'er. Der har vi Reza, som er nyt medlem. Velkommen, Reza. Jeg vil heller ikke væk til det. Jeg kan bytte den med en 100-kroner sag.
vent lige et øjeblik. Ja, jeg tror, jeg har et hemmeligt rum. Nå. Det er sådan en rum, min kone, hun ved, han siger, ikke? Han siger, jeg fikser det. Han går da noget bedst end den anden. Ja, men det er jo rigtig gældt. Jeg har prøvet det. Og så til de penge, ikke? Ja. Ja, min den er lidt større, men det er samme model. Ja, det er samme model. Ja. Og her har vi Palle, der allerede er i gang med fluebindingen. Og hjælper Reza lidt. Ja, nu skal jeg begynde at lære det kunstner. Ja, selvfølgelig skal du lære det. Og Ulrik, han står og holder øje med, om det hele går rigtigt til. I skal ikke sætte jer så godt, da. Det er herovre. Altså, nu har vi lige avlet her. Jamen, hør lige. Jamen, hvis I er så dygtige, kan det her. Så lige her. Med fluer. Og så fanger vi en hejre. Og stripper vi hernede. Sådan lige op. Nu hejrefjerne er jo... Det skønne med dem, det er jo, at de er bløde og de er flade. Frem for så mange andre, det er rundt i det. Derfor er de jo egentlig meget nemme at bruge. Ensom tilbage? Jo, jo. Ja. Det er jo da værd, vi godt på. Og grunden til, at vi ikke lige går derned og henter dem, det kunne vi have gjort. Men sådan nogle fjer her, de skal altså helst i fryseren i en uge 10 eller 14 dage. For de er sikre på, at de ikke er fulde af. Og den binder vi op under. Og så lægger vi den væk. Så skal vi ikke bruge den lige nu. Her er vi sådan et stykke. Vi nabåner. Tørner ind. Sådan. Så tager vi vores hejre her. Og her skal vi så tilstræbe at have alle fiberne på dem bagud. Og jeg kører den på omgangen lige her, hvor det skiller mellem den røde og den. Den får lige nogle omgange, så vi er sikre på. Og her er der altså én ting, vi ikke skal, det er at rive for hårdt. Men selvfølgelig skal vi også have til at sætte ordentligt. For river vi den her af, så er vi på herrens mark. Godt lige prøve at se. Og lidt snot på fingrene, det er ingen skade til. Så kan vi få alle fiberne til at lægge den rigtige vej. Og så tørner vi den hen over kroppen. Og her, vi lægger den forholdsvis tæt.
Og sådan går det med Frans fluebinding. Ja, nok kommer man yngre end nogen. Man har også været en voksenlærling. Ja, og så finder vi fjer herpå. Her har vi den øverste del. En gul. Der må godt være lidt af den uller på her. Lidt underuld her. Den går vi ind. Tager her. Klipper af. Så vi har vores lille trekant. Og binder op under. Som fronthakkel. Og monterer vores hakkeklemme. Og igen sørger vi for at få fjeren til at ligge tæt på. Sådan. Og vender den om og kører modsat. Det er selve læderet, du laver. Jeg tilstræber. Jeg laver det, man kan så kalde kilefasong, ikke også? Ja. Var det en tapering, sagde du, Frans? Det er en tapering, ja. Hvis vi skal holde os i sådan fagudtrykkende. Ja. Det er en svær proces, er det ikke? Jo, det kræver måske en lille smule øvelse. Men hvis I lægger mærke til det, så er det begrænset, hvor meget hår jeg klipper med. Det har jeg til senere brug. Vi kan jo ikke klippe skind af, så samtidig forvente, at hårene også bliver sættende. Men det bevirker, at vores vinge den bliver meget mere, hvad hedder det, rørig. Fordi har vi nu bare klasket sådan et stykke på, bred stykke skind her på, det er jo givet den. Nu går frem til værktøjskassen. Eller sygkassen. Ja. Der skulle være en kniv et eller andet sted. Så kan man lige her først for. Hvis alt skidtet kunne skære. Skræl det halve af det her af. Hvis ikke jeg tager det hele, så tror jeg, jeg gør. Den sker altså ingenting. På den her. Hvad? Nej, der er ikke meget styr på den der. Nå. Jeg tænkte, den er ikke professionel. Det er det her. Den er rimelig skarp, men nå, altså. Det er det her, ikke? Vi har også en i lommen, der er skarp. Sådan her. Men det er sådan lige for at tynde skinnen ud, at jeg gør det her. Ja. Så det ikke er. Så den ikke fylder så meget her. Og så binder jeg den ind her på foran.
Så, Niels. Og så gør jeg normalvis det, når jeg laver sådan noget som det her. Så giver jeg den lige en drip her. Fordi så er jeg sikker på, at den ikke skriger nogen steder. Og så tager vi højre håndstarmen og pegefinger og finder en fjer mere her. Til at slutte vores flue af med. Det er dejligt at se alle de kursister, der følger med Frans anvisninger på, hvordan man binder fluer. Sådan. De starter med morgenkaffen, og så efterhånden så går de over, og så under Frans' instruktion, så bindes der fluer. Og det er nogle meget lydige kursister, vi har. De følger Frans i tykt og tyndt. Frans, det er disciplinens fære. Ser han nogen således. Her er bunden. Således. Ja, her. Og så går vi tilbage. Og jeg tror nok, jeg har lavet rød hoved på de fleste af dem. Ja. Hvad her den flue, du binder der, Frans? Den her FE-flue. Det gør alle mine fluer. Ja, så tager du ikke fejl af navnet i hvert fald. Og farven på hovedet, det kan vi bare regulere med en... Hvad vi lige har. Og størrelsen, den bestemmer vi også selv. Ja, ja, så hvis I har lagt mærke til det, så har jeg ikke bundet en eneste knude på den her flue. Og så kommer vi her til. Så, nu kan vi ikke få den af. Den sidder fast.
Og lad nu være med at se at flå en her, fordi I ødelægger dem simpelthen. Og I er udstyret med en lille tang alle sammen. Så den sætter jeg lige på hernede bag til, og så skubber jeg. Ja, der er også lidt tryllekunstner i Frans. Og så er vi nået til det punkt, hvor vi brænder fluen af. Nå, nu er vi lige bundet. Så fatter vi vores ligter. Og det er vigtigt, det er op under i stedet for ovenover. Altså, jeg håber, man lægger lidt mærke til, hvordan jeg holder den. Så får vi en fin rund krave her. Du skal ikke have noget ind, for det er ikke sådan, at den lukker. Overhovedet ikke. Godt. Det er vi helt styr på. Så er fluen færdig, Frans. Så er den færdig. Ja, flot arbejde. Ja. Og jeg går nu lige om og tager de her om fra den anden side af. Der ligger fluen. Ja. Det kan man da kalde en rigtig påskeflue. Den har i hvert fald farverne. Ja, det er den her. Det skal vi slet ikke bruge. Du får slet ikke lov at lave sådan en flue i dag. Du er på begynderholdet. Ja. Ja vel? Red tak. Men det er lige for... Ja, så skal kursisterne i gang. Nu er det tænkte. Helt ærligt, jeg har jo nogle... Er det så samme flue, I skal til at lave nu? Ja. Ja. Så er Flemming der. Ja. Ja. Nå, det er Flemming. Flemming er det Flemming, der er længst fremme. Ja. Ja. Flemming også kaldet lillebror. Ja, ja, ja. Jamen, det forstår vi godt. Der er altid en herlig, gemytlig tone herude. Det skal der være, det hører med. Og Svend Erik, han er også i fuld gang. Og du skal vel ind og sætte og passe dit arbejde, Jens. Ja, såvel. Og desto flere omgange du ligger, desto stærkere bliver din flue. Hvorfor til at du tager det? Den tror jeg, du har. Ja, den der kan du slet ikke. Den sidder helt ud. Men nu bare den her lige. Og Flemming er som sagt forbinder her, og så følger Viggo og Jens og Svend-Erik Trop. Og alle nybegyndere i flueverdenen, de har jo problem med, at tingene hjælper hinanden godt. De vokser. Både den ene og den anden vej. Så kræver det, at vi har en trøjeholder med en keramisk spids. Fordi, altså, Flemming er fuld gang. Ja, men der er ikke nogen derovre i den der. Viggo er i fuld gang. Sådan en som den her. Den laver nogle grader herude. Jens er på en gang. Men det skal være en tid regnvejr der. Men her en kasse, det er sådan, hvordan vi har lavet det, hvor vi har samlet sammen med. Ja, sådan går formiddagen her om onsdagen. Det er dejligt at se den store opbakning, der er. Det er sjovt, når vi er oppe sammen med dem sovende på, så kan vi lave ting med det her. Nu skal jeg vise dig. Altså, man starter her.
ligger den ind. Flemming er her. Flemming er i fuld gang. Sådan. Så har jeg ser godt ud. Løse ende her. Viggo er i fuld gang. Så kører jeg ned imod. Det er den her FE-flue, som Frans han siger den her. Og så kan du se. Nu hænger den. Og så er jeg også i fuld gang. Det er flot ud. Rammer modhagen, ikke også? Mm. Altså det er rundt og rundt igen. Vi bruger, det er provspidsen og modhagen. Sådan. Og så skal vi lige have en stakspiller. Og så klipper vi den der bort. Sådan. Har du fået den taperet nu, Flemming? Yep. Så ja. Har vi. For det var jo lidt af det, der var lidt svært. Ja, det er lidt mere arbejde i det. Ja, ja. Så skal vi hele tiden frede, for vi har ikke længere tråd end det her. Men det ser ud til, at det går godt. Det bliver lidt kortere. Så bliver det 3-4-5 stykker ud, til jeg laver den der lille. Vi tager et overblik over. Lille afsat der. Så sker der det. Klubhuset. Ja, den ende der bukker over. Ja. Tommelneglen klemmer ned. Ja. Der gør jeg det. Jeg fører min saks her op på siden. Støtter bagpå, og så klipper jeg. Virkelig han er så kort. Ja. Ja, altså halen. Sådan så den bliver spids. Ja, ja altså den alting skal være taperet. For at give fisk. Ja, og det gælder også, når vi snakker vinger, men det kommer vi så ind på senere. Men altså, mere hale skal vi ikke have på sådan en lille krog. Ja. Og vi skal også tilstræbe, at den ikke bliver for tyk. Fordi hvis vi lægger sådan en stor klump her, det giver ham disharmoni i en flue, ikke? Man kan godt se, hvis du får en hale. Nu er I ved at være derhen af, hva'? Så man ringer, så tager vi og ødelægger balancen i det, ikke? Det skal vi også lige se på. Men prøv lige at få de der haler til at sætte. Det er nogle dygtige kursister, du har, Frans. Ja, det med fluebinding bør du heller ikke. Det lærte man jo ikke på en dag. Nej, det gør man ikke. Vi prøver at give en rød tut her. Men du kan godt fornemme, at her kan du køre mange omgange uden at få en stor klump. Ja, den er det. Og du vil så opdage, altså i starten, indtil du vender dig til. Så springer det altså en par gange eller to. Okay. Jo, jeg har været der. Ja. Og så støder man på spidsen, krogspidsen. Og hæs er også ja, et fuld gang. Ja, der kan man også ødelægge den. Det kan man nemlig, altså, når man kører på men, det her. Det er alt sammen noget, man vokser fra. Nå, det vil. Jamen, det er helt sikkert, ja. Jeg kan da sige. Det er glædeligt, vi vokser fra det hele efterhånden, siger Frans. Ja, der er jo mange herovre, der har lært det næsten. Noget næsten. Og så var det sku. Alt imens, der bliver bundet fluer ind i klubhuset, så bliver der arbejdet udenfor med diverse ting. Og det er Arne og Per Palm, der er i gang med det. Ja, det var godt, du sagde det. Ja, grunden til, at jeg filmer det her, det er jo fordi, det er årets sensation. Vi har fået Arne i gang. Det er godt, vi har jer. Nu er Hans også kommet. Det er det der tilbage, så er det bare at lave kroppen der, men det ser forfærdeligt ud.
Men den her, den har jeg taget med, eller har vi bundet i dag, hvis det er sådan, at jeg har haft en epoxy? Nej, det har jeg da epoxy. Så er Flemming er klar til at tage i gang. Godt og godt, er du tilfreds med Frans som lærer? Ja, det må jeg godt nok indrømme. Ja, det var godt. Der er ikke noget at trække efter det her. Nå, jamen så er jeg ikke, altså ikke ligegyldigt, hvordan vi flæsker i det. Fordi, det er sådan en som den her. Den er ubrugelig. Ja. Og hvorfor er den det? Nej, altså, nogen af det. Man kan sige, det er den der er jo lidt. Ja. Den er skåret for tværs. Ja, men ja, altså. Man kan godt se, at hårene, de vender jo forkert. Ja, de ligger derude. Man kan bruge det sådan her. Det kommer man til at betale for alligevel. Det er nemlig det. Ja. Og det gælder også, hvis I får sådan en helt kanin. Den kan I for øvrigt godt være heldig at rende over til billige penge. Og det er meget godt, at der kan blive mange gode vinger ud af sådan en kanin. Der kan man så skære den vej. Altså hvis man skærer nu i her, ikke op fra, så kan man godt tage herinde. Ja, den her kan også, den, altså den er faktisk, den kunne egentlig lige så godt bruge som dem i, hvad her det lavede sidste gang. Det var bare, den er bare lidt mørkere. Det, ja. Så det er det, jeg har købt en gang, jeg har købt en strips for lang, lang tid. Fordi de ligger i kassen. Men altså, man kan så sige, altså stripsene her er jo væsentligt nemmere, ikke? At købe sådan en pose. Det kan jeg godt lide. Men der får man altså også, hvad man køber, eller betaler for, ikke? Altså her får I jo hår, det vender både højre og venstre. Sådan en, den vender jo fint nok, ikke? Den her, det er sådan en, jeg har skåret ud selv en gang. Nej. Ja, det er jo også noget kanin, som er skåret nu. Og det er jo forholdsvis nem at gå til. Det der, det er skårene, den der. Vi kan tydeligt se, hvor interesseret deltagerne de er. Den kan faktisk blive en rigtig fin lille flue i den der. Der var for en del år tilbage, der havde i Reman. 300-500 kroner. Ja, for det var bare så skulle det på bakken, det kostede 80 kroner. Ja. Det er det for turflade der. Hvad? Hvor det hænder der, det er for turen. Det er alt der. Det er sådan. Det er lige en anden. Det er lige en anden. Det er sådan for år siden. Ja. Massiv. Ja. Når du kører ned fra vinkstedet, kom til rundt. Ja. Der er sådan til lagt nogle gravninger ude ved rundt. Ja. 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 Ja.
Og den krog, I har fået her, det er en såkaldt laksekrog. Hvorfor er det en laksekrog? Ja, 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 det er jo... Så har jeg så sådan en her. Sådan en her, det er ikke nogen laksekrog. Det er en ganske almindelig krog. Og brosten, jamen den er bare opvagt for et øje. Nu kan det godt være lige ud. Men laksekrogen har altid en opvagt for et øje. Og så har den der... At den er bøjet rundt. Den er bøjet rundt der, ligger hen langs den siden, den der. Ja. Det er sådan set en laksekrog, altså. Man lige ser, hvor langt er der. Hvad? Så altså, det er sådan lige. Ja, men det var dejligt lige at vide det. Må jeg ikke lige se igen? Ja. Det er vindeteknikken, der er årsag til, nej, at den nej, det er det omkring ikke. Der. Det kommer så her i en senere lektion, og det er nu, hvorfor man har sådan en laksekrog. Det er fordi i gamle dage, det bandt man det, man kalder en styrende knude. Det har jeg engang lært. Det har jeg hørt, og det er i de ældre bøger og lignende for fluefiskeri. Der er lige på navnet styrende knude. Det er en lidt teknisk knude, som slet ikke kommer ind på, fordi jeg tror ikke, der findes en fluefiskeri. Ja, så er det en gammel stok konservativ en, der er stadigvæk. Ja. Jeg ved ikke, om han... Nej, jeg tror sgu ikke engang, at han kunne finde på. Der bor en ung mand oppe i Holstebro, som kan den der. Han lærte mig den, men... Nå, jamen, der er flere. Jeg tror også, jeg kan finde den endnu. Men altså, det er en knude, som går ind og lægger en knold herinde bagpå. Ja. Bag det øje, som gør, at når du har en trække i, så kan ikke løbe rundt. Det er noget, vi har glemt alt sammen, fordi vi finder en såkaldt rappalleknude og putter den der ind. Vi skal løse den, og så går det meget bedre. Ja. Så enkelt er det ikke mere snakket. Ja, jeg har set den, Hans. Ja. Jeg fik billedet af den sidste år. Der kommer alle til. Det er simpelthen fordi, altså, moderne dubinger, det er både mat og dødt. Altså, der er ikke rigtig noget i det. Nu er jeg også på at tage den her ind, så... Jamen altså, det kan da godt være, at der er nogen, der har... Fiskerne, de får det hårdt i vejle over i år, kan man se. Alle de dygtige fluebindere, vi har her. Det er vores materiale. Det her, det er... Det skal bare helt på den væg i også. Jeg tror, jeg skal.
De skal have det, har, det har mange navne, jeg vil ikke give det navn. Ja, det er gul. Men og det, der tager vi sådan nogle ganske få. Når man bruger en laksekrog, så ligger man den første tørn her lige bag ved den der bøjle. Og så kører man frem til krogspidsen. Sådan. Så er der lige nogen af dem, der er lige trygt med. Ja. Og så er det igen det der, som vi havde fat i sidste gang, når vi skal lægge en hale ind. Det er ikke bare noget med, at vi smider det her op på, og så ovenpå. Så kører det rundt, så jeg får, og jeg ligger tørnene lige ved siden af hinanden. Ikke noget med at stavle dem oven på hinanden. Så kan I se, så har jeg sådan en lille... En lille bredt sted der, ja. Og det bruger jeg så nu, når jeg kører tilbage her. Får lige noget nu? Ja. Ja, vi går og tager det, vi giver hinanden tips. Altså hvis man synes, at man ikke har så meget tilbage,
så strækker man dem på den måde. Nå ja, vi har ikke lægge dem så tæt. Jeg kan ikke lægge dem så tæt. Ja. Og her kan jeg så også lige hæve. Det var jeg ved at lave lidt tykkere der. Ja, lige at køre den. Ja. Et par ekstra omgange. Men det er så noget, det får man altså i fingrene. Kan du også se, at man skal have det i fingrene? Ligesom Flemming han har her. Så er det ikke noget med nogle frække kommentarer. Jamen det gør den da en gang imellem, det kan ikke undgås, men altså, men bare det man kan holde den væk her, ikke? Ja, så får jeg altid min materiale klippet af, bind altid op under og klipper af, det er sådan. Hvordan er den i bærtet lidt belyset? Det er individuelt. Ja, det kan man godt, men altså, jamen det har jo betydning, altså ved at binde ind, så får jeg alle ujævn her, hvis jeg skal have nogen. Dem får jeg på undersiden. Og oversiden af min flue, den får jeg jævn og pæn. Ja. Fordi det er den mest vigtige del over fluen, som vi ses i vandet. Ja, men altså, ja, man ser det i vandet, men altså, fisken ser fluen på bunden. Og det er jo egentlig det. Stop, der står Henning. Hans kasse med fjer. Det er rigtigt, hvor flot Flemming han er der. Byg en flue op. Binde en flue, som det her. Flot arbejde. De her lange fiberne på den. Og den skal vi bruge her, vi kan kigge på den. Så begynder at blive tyk og stiv her. Ja. Det er ikke nemt at binde ind. Nå, ja. Så derfor så er det vigtigt med det. Så det er godt at have at holde i. Når man skal tørre ind. Så derfor så tager vi en op til, hvor vi kan sige, her begynder at blive lidt. Den brune, og den får hvor de lige har rent til brune op, og det der. Og så når man så har to siger på, bagsiden, og den blanke forsiden. Den er til at arbejde med sin fjer, men den blanke side vender ind mod sig selv. Altså jeg har jo fri vand nu, hvad vi vil. Skal jeg skrive om? Ja. Jamen det kan jeg bare sige svare. Så binder jeg den her ind. Det gør jeg ved, at jeg tager den der. Jamen er det lige pludselig, er det rent? Halverer den. De to der. Sådan. Så er min tråd, kører ned. To næste lejligheder, de er vist lejligheder. Bag til igen. Og det er en arbe under her. Sådan hen over det sorte. Den allerførste hus, hvis du kommer fra politistationen, så kører ind. Så er det sådan en kommune. Ja, det er det. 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 Det er det
ind og springer. Allergi er 3.000 i den. Det var vi inde på sidste gang. Ja, det skulle han så lige se på, for lige regne lidt på. Men de to andre der, jeg tror det var 8.300, han sagde, de kostede 8.400. Ja, men I kan se, det er meget lidt, jeg kommer på, ikke? Ja, det er meget lidt. Ja. Og så har jeg min rødholder hængende her med ganske kort afstand. Hvis jeg nu får den herude... Og alt imens Frans han giver til senger til Palle og Reza, så går jeg lige op og tager et luk henover. Så det giver altså turen først. Prøv nu, når jeg har den herinde, så har jeg helt styr på det. Det koster en halv million, og det vil jeg ikke have. Det kan da godt være, at det tager halv minut længere, det ved jeg ikke, men altså... Det har stadig ikke. Men nej, han er træet ud. Det er inde der, jo. Man skal passe på, at jeg trækker for hårdt i den. Man skal ikke rive i den, jo. Men den skal alligevel binde sådan, at den ikke hænger og slasker. Fordi så går den, altså, så holder den ikke. Men, altså, men nu bare det, jeg har gjort her, det gør, at nu kan jeg egentlig godt tage lidt hårdere ven. Fordi nu skal jeg rive stammen over. Nu har jeg låst fjeren. Ja. Du skal rive stammen over, siger du. Hvad mener du med det? Den der. Nå, den der. Ja. Ja. Det er virkelig en fornøjelse at se, hvor dygtige de er. Seniorerne i Vejle Sportsfiskerforening. Og så her, så bruger jeg så resten af fjeren. Ja. Og finder en hakke. Og så låser jeg den. Og låser. Sådan. Nej, den kan gøre bag. Og så klipper jeg. Og så klipper jeg lige den ene under. Jeg tror, vi skal ligge to på vissen. Det er meget modigt. Ja. Sådan. Og jeg har ikke noget af det her, der stritter. Nej. Nu har vi allerede en ikke noget. Når jeg sådan, vi kunne klippe med, hvis du var det. Men det er jo mere afstand, ellers får du... Og så tager jeg min slikpind. Kan du ikke se i kroppen? Ja. Nej, det gør vand, så skal der krattes. Det gør, når vi har... Og så finder jeg ud af, om jeg har gjort det ordentligt. Og hvis I ikke har gjort det ordentligt, så falder det fra hinanden. Og på den måde, ja.
ligesom at blive klødt på ryggen. Ja, men overhovedet, din elsker det. Det er lige frem, man ser. Prøv lige at lægge mærke til halen, hvordan den lover med, når jeg kører det for maven. Og som de kan. Ja. Jo. Nu skal den på den anden side. Nu skal jeg have det. Ovenfra. Og så... Jeg tyrker nogen, der er vinde fra eller ovenfra. Sætter vi en hakkel mere på. Sådan ja. Det er nok. Yes. Det er nok. Ja, hvad er den der? Ja. Så kan jeg godt klippe den. Ja. Ja, det gør jeg. Det gør jeg sgu ikke. Det er en af det. Nå, vi er i gang. Så vil jeg lige ud og kigge på. Det er for tyndt, det der. Svend Jørgen. Ja. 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 Er det nummer 10 flue i dag, Viggo? Nej, det er det ikke. Det er den første. Prøv at se her. Ja, virkelig. Den er flot, da. Den tager ikke lige den der. Ja, så håber vi, den går ind og snubber en navle. Nej, vi gør ej. Jo, selvfølgelig gør vi det. Så vil jeg være færdig nu. Ja, den er her. Ja, den er flot. Ja, Jenses flue, han første, han binder i dag. Ja. Hvad kalder du den så, Jens? Marit. Ja. Må vi se det her? Kig, vent dig lige om. Ja, ja. Det er for dominerende. Hvad kalder du den der, Frans? Det er, altså, det, alle de der, det er FE-fluer. Åh ja, det er jo rigtigt. Ja. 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 Altså, brugeren kan selv få lov at sætte navn på. Ja. Men det er jo altså Frans, som er instruktør her, der har bundet den fine flue. Ja, det skal jeg også. Og Ræse er jo også fuld gang. Ja, ja. Det er en fin vinge her. Ja, altså, det er rigeligt, du bare lige tager, altså, du skal ikke se at folde det ud. Du kan bare lige sådan lige trække det en par gange, når man har klippet det af, ikke også? Fordi altså, det er egentlig også med skidt, hvis det får så ret meget ud. Ja, Flemming han er ved at kigge på de forskellige skind og så videre, hvor af man skal tage fjer og hvad hedder det. Hvad er det egentlig, du er ved der, Flemming? En vinge. Jeg skal have fundet en vinge. Ja. Ja. Flemming skal have fundet en vinge. Men jeg kan ikke brænde den, og så går det galt. Ja. Du skal gøre det, og så ser du på, og så vinkler du den der røde. Tror du, det er den her? Ja. Ja, det har jeg faktisk gjort. Jeg har det her udstyr, som, Frans har med, så de kan binde deres fine fluer. Og så skal du spille den. Du kan bare se, når jeg vinken jeg har. Det er her, nu kan du godt give en ekstra omgang, eller noget der midt på. Ja. Ja, ja, ja. Og her, Frans' rødkasse med mange gode ting. Og så... Når man rykker så nogen af der, ja. Så prøv at gøre jer til en vane. Jeg kan godt sige dig, hvad der sker. Der er nogen, der ikke kan gøre det. Ja. Så får man sådan en hel masse halvfjer her. Ja, ja. Ja. Du kan godt se. Ja. Det er, når man bare tager ved herude, så river. Jens er i gang med en fin flue her igen. Med roden, ja. Må vi se, hvor fint den flue her. Tak, det ser jeg også. Fuld gang. Der er flere af de her grønne haver. Hvad for nogen får jeg den der? Hvor får jeg den der? Generelt ligger derovre i Hans' skab. Nej, nu lige nu er det, de er sådan en jævn god kvalitet.
Du får også lige sådan en her. Hvor længe har du så på en flue og tok? Siden jeg var dreng. Ja, ja. Men det har så haft mange års... Det er comeback. Ja, det er comeback. Ja, ja. Han er kommet på efterskole. Ja. Dengang vi var unge mennesker. Ja. Der bandt vi jo lidt dengang. Ja. Jamen, det er nok bestyrelsen, der har sat dig i gang. Det er længden. Vi er jo nødt til at lede i gang. Det var roen til alt ondt. Ja, det er sgu rigtigt. Så det er været drøftet i bestyrelsen. Thank you.